Nu er vi nået til punktet på programmet, hvor at vi skal høre fra minister for Grøn Trepart, Jeppe Bruus. Kom herop. Sikke en aktuel uge, vi er i. Sikke en fyldt sal, der taler om biodiversitet. Velkommen, scenen er din. Tak for det. Og tak for invitationen. Det er en fantastisk uge. Det er det virkelig. For ikke så mange uger siden, der var jeg faktisk lidt i tvivl om, vi ville stå og kunne fejre det med et bredt politisk flertal på den her aftale, som er den største for naturen i over 100 år. Og og nu har jeg også været i selskab med flere af jer, som kan være mere eller mindre kritiske. Men jeg er bare nødt til at sige, at det er da helt fantastisk. Tænk så, at det kan lade sig gøre. Altså kig ud i verden. Vi har lige haft det amerikanske valg med total polarisering. Værre nærmest fra præsidentvalg til præsidentvalg. Mens vi sad i foråret og forhandlede den grønne trepart med Naturfredningsforeningen, med Landbrug & Fødevare, med Kommunernes Landsforening, Fødevareforbundet, Metal og Dansk Industri, så kørte landmænd rundt på gaden nede i Bruxelles og sprøjtede med gylde ud over gaderne i protest mod kommissionen. Og Ursula von der Leyen, som det forstår man godt gerne vil genvælges, endte jo med at bakke ned på noget af det, de har lagt frem. Mens vi i Danmark gik frem og satte os i fællesskab og fandt ud af, hvordan skulle vi lave den første CO2-afgift på landbruget nogen sted i verden. Jeg var skatteminister, jeg har været med til den første opgave at lave CO2-afgift på industrien, har været med til at lave afgift på den tunge vejtransport og flypassagerafgift, og brugt et år på at finde ud af, hvordan skulle vi gøre det. Rejse rundt i verden for at finde ud af, hvordan gør vi det egentlig. Super svært. Så kan vi have diskussioner om niveauer og alt muligt andet. Kommer det til at virke? Ja. De 44 største industrivirksomheder, eller udledende industrivirksomheder herhjemme, har reduceret deres udledninger med knap 20% over de seneste 2 år. Hvorfor? Noget af det har de gjort i forvejen, men en del af det skyldes, at de ved, at der træder en CO2-afgift i kraft her i 25. Nå ja, men hvor høj er den? Ja, den er ikke så høj, fordi den bliver implementeret frem mod 2030. Men det, at de ved, at den kommer, at de skal betale, gør, at de driver investeringer frem. Da jeg holdt møde med de italienske ejere for Aalborg Portland, så sagde de, prøv at høre, hvis I gør det der, så har vi 18 andre steder, vi kan producere cement i Europa. Hvorfor skulle vi dog fastholde og producere cement i Aalborg? Vi ved godt, at I aftager 80% af den cement, vi bruger herhjemme i byggeriet. En del af os håber jo, at vi kan lave andre måder at bygge på i fremtiden. Men det aftager vi nu altså fra Aalborg Portland. Så det er jo noget af en trussel. Så siger vi til dem, prøv at vi kommer til at investere i at indfange den CO2, så vi rent faktisk kan i første omgang putte den i jorden. Det er jo lidt tudet også. I fremtiden skal vi bruge den til at producere bæredygtige brændsler. Så I kan jo vælge at investere, fordi vi også investerer i ny teknologi. Og hvor er vi så i dag, her 2 år senere? Ja, vi er jo der, hvor Aalborg Portland nærmest kommer til at producere bæredygtig cement i 2030. Det er jo det, der driver udvikling og investeringer. Kommer det til at ske her også? Ja, det gør det. Nu skal det handle om biodiversitet, så nu skal jeg nok begynde at holde mig til min talekort. Men bare for at sige, at det er da fantastisk. Og mens vi sidder i det der rum, og verden er i bål og brand, så bliver vi enige om, skal vi ikke også prøve at løse den kæmpe udfordring, der er med kvælstof. Og sørge for, at vi får mange mere plads også til skov og til natur, og dermed også til biodiversiteten. Det er jeg da pisse stolt over. Og ja, det så svært ud her undervejs. Det var en reel forhandling med partierne, men vi lykkedes med at komme i mål, og dermed også få bred opbakning til det. Og så skal vi fortsætte den kritiske debat, men det er jo det, der i virkeligheden skaber grundlaget for, at vi kan lave den vigtigste aftale for naturen i over 100 år. Det er det, vi blev enige om, og jeg synes, det har været en fantastisk uge. Jeg kan også se, at vi var jo i debatten, nogle af os i går aftes, og også kan der være uenighed af forskellige perspektiver, men grundlæggende enige om, at det faktisk er en relativt god idé, at vi forsøger at forene kræfterne og forandre det her landskab. Og tænk sig at få lov til at stå i spidsen for en kæmpe arealomlægning, hvor vi skal lave om på 10% af vores areal, hvor vi skal tage 15% af vores nuværende landbrugsarealer om, og lave skov og natur og lysåbne arealer og alt muligt andet. Det er da fantastisk. Det er en fed opgave, som jeg er virkelig glad for, og jeg glæder mig meget til samarbejdet. Fordi vi står jo over for kæmpe store udfordringer. Det ved I herinde jo meget bedre, end jeg ved, og alle mulige andre, at den biodiversitetskrise, vi er jo nærmest lige så alvorlig, hvis ikke endnu mere alvorlig, end den klimakrise, vi befinder os i. Fordi biodiversiteten er så afgørende. Både selvfølgelig for vores planet og for vores natur og for vores arter, men jo faktisk også for at kunne producere fødevarer, som trods alt er forudsætningen for, at vi også kan blive ved med at reproducere os selv i fremtiden, at vi har noget at leve af. Der er biodiversiteten altafgørende. Og det at kunne skabe
et kæmpe nyt kapitel for at styrke biodiversiteten i det her land. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og vi afsætter jo en gigantisk arealfond med 43 milliarder. Er det så bare betaling til landbruget? Nej, det er det ikke. Når vi investerer over 20 milliarder i og skal plante 1 milliard træer over de næste 20 år, og som jeg har underholdt med nogle gange, så kommer vi altså 38 gange rundt om jorden. Det kan også være, det kun er 37, det kan også være, det er 39. Det er ikke så vigtigt. Det vigtige er, at det er rigtig mange træer, der skal ud og plantes. Og det skal selvfølgelig være de rigtige træer, og det skal være på de rigtige arealer. Det er jo det, der er hele pointen. Og at vi også skal tage al den lavbundsjord ud, som man har diskuteret i årevis, og det gør alt for langsomt. Tidligere havde vi en målsætning om, at vi skulle udtage 100.000 hektar lavbund. Nu har vi øget det til 140.000 hektar, altså 70.000 hektar lavbund og 70.000 hektar randarealer. Hvor meget har vi så udtaget i dag? Ja, under 200 hektar. Det kan man kalde en nulpunktsmåling. Så vi går fra under 200 hektar, og vi skal op på 140.000 hektar inden 2028, 27-28. Det er opgaven, bare på lavbund, alene. Og hvad med den lavbund? Jo, der kommer vand på, som er super godt for biodiversiteten. Hvordan skal vi så ske det? Jamen, vi starter ikke helt fra nul, for der er indmeldt en masse. Men det er jo det, der ligger i treparten. Så er den mere værd end den der landbrugsaftale. Prøv at høre, i landbrugsaftalen, der havde man de 100.000, man har finansieret 22.000 hektar. Det er masser af tal. Det er bare for at sige, at det er gigantisk stort i forhold til, hvad man har gjort tidligere. Og det er gået alt for langsomt. Og så møder jeg masser af landmænd og kommuner og siger, prøv at vi har faktisk arbejdet med det her, fordi vi vil gerne skabe noget lavbund. Men det sander til i bureaukrati og myndighedsgodkendelse og alt muligt andet. Kan jeg trylle det væk lige her i løbet af 14 dage? Det kan jeg jo ikke. Men altså, vi har så gjort noget andet, der gør, at man kan tage den ud af drift, mens man venter på myndighedsgodkendelsen. Og dermed også undgå, at der kommer en afgift på den jord. Så vi prøver virkelig at skubbe tingene i en anden retning. Det skal give meget mere grobund for natur, som vi kommer til at mærke. Vi skal også udtage alt det areal, der forurener vores kyster og vores vandoplande med for meget kvælstof. Og så udover at vi skal plante et areal med skov, der svarer til Lolland Falster og Bornholm til sammen. Vi skal tage lavbund ud på et areal, der svarer til Færøerne. Jeg ved ikke, hvor mange der har været på Færøerne, men når man lægger de to ting sammen, så når vi op til en størrelse omkring Bornholm, eller Fyn. På toppen af det, så skal vi sørge for at passe rigtig godt på vores drikkevand. Så de drikkevandsbeskyttelse områder kommer også til at være skov. Og på toppen af det, ja, så skal vi tage det der vand ud, eller jord ud, der forurener vores fjorde og vores vandoplande med kvælstof. Noget af det er jo selvfølgelig overlappende, det siger sig selv, fordi skoven skal også stå der, hvor vi skal passe på drikkevandet. Og der kan også være skov ned til en fjord, ikke alle steder. Og det betyder, at samlet set skal vi jo gøre rigtig meget på vores lille, fantastiske areal, vi har til fælles, nemlig Danmark. Og når vi lægger alle de der ting ovenpå, vi skal også fordoble den økologiske produktion, eller arealet. Og alt det der, så vi skal passe på vores drikkevand, vi skal have meget mere skov, der hiver CO2 ud af klimaet. Vi skal dyrke anderledes, end vi gør i dag. Vi skal have plads til natur og biodiversitet, og vi har nogle høje målsætninger for det også, og det er jo det, vi skal diskutere senere, når vi skal lave en naturlov og biodiversitetslov. Hvis vi lægger alt det der sammen, så skal vi også have nogle vindmøller og nogle solceller. Så skal vi bruge, hvad der svarer til 130% af vores areal, det ved I. Og eftersom vi ikke har nogen intention om at gå i krig med hverken svenskerne eller tyskerne, så er vi nødt til at gøre det, lægge dem oven på hinanden og gøre det smart. Det er det, det her hele handler om. Og vi med den her tager vi et gigantisk skridt til at tage mere ansvar for den fælles biodiversitetskrise, som ikke bare vi har herhjemme, men som jo er global og er hamrende alvorlig. Og også får en mulighed for at handle meget hurtigere, end man har gjort tidligere. Så det her, det er jo bare en stor lovprisning. Sjovt nok, nu har jeg også været hovedforhandler på det, så det var også underligt, hvis jeg skulle stå og sige andet. Og ved hvad, det er der masser, der har stået inde i den her sal. Og I har garanteret været med mange år, en del af jer, i lige så store lovprisninger og tidligere citater fra tidligere aftaler og politiske kampe. Og det har altid været fint, men der er sket alt for lidt. Det er derfor, vi står her. Tænk sig, at man har haft så fine målsætninger om at reducere kvælstof og skabe plads til naturen og biodiversiteten og lavbundsjord og alt det andet. Og der er ikke sket det, der skulle. Det er jo det, der er nyt. Også her, det er, at med den her trepart har vi virkelig sendt hinanden øjne, så nu skal det være. Jamen, kan man have tillid til landbruget, og kan man have tillid til Venstre, og kan man have tillid til Socialdemokraterne, og mener vi det ægte, eller er vi mere røde, og er vi sorte, eller er vi overhovedet grønne, og alt det der, det kan vi selvfølgelig godt gå og diskutere med hinanden, og det skal der også være plads til. Men nu skal det være anderledes, og det er nyt,
at vi har en arealfond på 43 milliarder. Det er nyt, at vi har sat landbruget og Naturfredningsforeningen sammen. Ja, men er Naturfredningsforeningen repræsentativ for alle de grønne? Nej. Og det er landbruget heller ikke. Men det er nyt. Og vi har lavet en plan, og vi har lavet en motor. Bygger det hele på frivillighed? Ja, det gør det, fordi det er arealomlæggende, det tager de rigtige arealer ud. Men der er altså også hårde deadlines. Der rammer hård regulering i 27, som alene gør, at vi kommer i mål med hovedparten af de vandopland, vi har. Der rammer en afgift på de lavbundsjord, hvis ikke det er ude af drift. Så det er en kombination af en kæmpe arealomlægning og nogle hårde deadlines, som skal gøre, at tingene er anderledes. Og vi har så også nyt, vi har lavet et ministerium. Da jeg var skatteminister, der er ikke ret mange skatteminister rundt omkring i verden. Og jeg rejste gladeligt rundt og sagde, at da jeg trådte ind i Skatteministeriet, så sagde jeg, nu er Skatteministeriet et super vigtigt klimaministerium. Fordi alt klimapolitik også handler om skat og afgifter. Og den største aftale, jeg var med til at lave som skatteminister, det var CO2-afgiften på industrien. Den største klimaaftale, vi har lavet, mål på reduktioner. Og så har jeg turneret verden rundt, fordi der er masser af lande i verden, og alle mulige globale initiativer, skal der være træt der med, men som er super optaget af, hvordan kan vi da overhovedet arbejde med CO2-afgifter. Og industrien sagde, jo, men vi har jo EU's kvotesystem, hvorfor skal vi have en afgift på toppen af det? Men det skal vi, fordi vi har større ambitioner for at nå reduktioner, 2030-målet, I kender det alle sammen, end man har i andre lande. Det er der en enorm global interesse for. Nu har vi så som det første land i verden lykkes med at lave det her, som jo også handler om afgift. Men det, der egentlig var min pointe, det var, at der var skatteminister, er der meget få skatteminister. Det kan måske tælles på en hånd rundt omkring i verden. Nu er det simpelthen lykkes mig at slå den rekord ved at være minister for noget, som man ikke har andre steder på samme måde, en trepartsminister. Det er lidt bøvlet at oversætte den grønne trepart til engelsk. I kan så selv sidde og lege med tankerne om på, hvad kunne man da oversætte det til. Så derfor så har jeg kaldt det for minister for Green Transition, for at undgå noget, der handler om trepart på engelsk. Det er trods alt lidt mere forståeligt. Og ja, det er unikt, men det at prøve at samle kræfterne om at løse nogle af de sværeste opgaver, altså på hele kvælstof, på lavbund, på skov, og lave et gigantisk ministerium for arealomlægning. Det er det, der er opgaven. Og når vi så planter alt det skov, nu skal det også handle om biodiversitet selvfølgelig, så skal en del af det jo være urørt skov. Og vi skal også gerne sørge for, om ikke vi kan hive os helt op i helikopteren og prøve at kigge på Danmarkskortet og se, kan vi planlægge det lidt bedre. Altså når Lego-fonden Kirkeby ligger og køber skov, eller køber landbrugsjord op over ved Billund og planter skov, så de også kan bruge CO2-certifikater og producere Lego-klodser uden samlet set at forurene. Og når andre fonde og virksomheder er i gang rundt omkring, så vil det være fedt at kunne koordinere det lidt, så vi kunne få nogle store samlede naturarealer og nogle store samlede skovarealer, som bliver endnu bedre for biodiversiteten. Det er da mit mål. Så jeg håber jo meget, at nu har vi sat 43 milliarder, trods alt en slat penge. Jeg har ikke prøvet at sidde i en forhandling før, hvor man så har kunne sige, der mangler 1 milliard. Hvad gør vi? Vi ringer over til Finansministeriet. Det kan man ikke normalt i en forhandling, vil jeg bare sige. Man kan dårligt ringe derover og bede om 20 millioner. I den her forhandling ringede vi faktisk, sagde jeg til embedsmanden, I må sgu ringe over til Nikolaj Wammen og sige, at der mangler 1 milliard. Så har vi også prøvet det. Jeg skal nok sige, hvad svaret var. Men det lykkedes jo faktisk, og det var sådan noget med, at vi gik udvidet antallet af scenarier, og så skulle vi bruge nogle flere penge i arealfonden og sådan noget. Det kan jeg underholde med en anden dag. Men det at lave den her øvelse, og sørge for, at vi prøver så at komme op og sige, okay, da vi lavede aftalen i sommer, der Novo sagde man sammen, vi har 10 milliarder, vi gerne vil. Den største fondsinvestering, de har lavet, 1 milliard om året over 10 år, det vil vi gerne være med til at investere i anerkendelse af det vigtige projekt. Også så vi får endnu mere fed natur og plads til biodiversiteten. Nu er jeg der gået i gang med at lave, som I kan høre, varmer lidt op til salgstalen her, ikke? For jeg tænker, at jeg skal rundt og sælge det her til andre fonde og virksomheder, som allerede er i gang, og sørge for, at det bliver koordineret, så vi kan få de der store, fede, sammenhængende naturområder. Vi kan få plads til den beskyttede og den strengt beskyttede natur og biodiversitet. Nu skal jeg nok stoppe, så der også bliver taget til spørgsmål. Bare lige en sidste ting så. Vi har jo planlagt på naturparker og nationalparker, og vi har faktisk i løbet af forhandlingerne her udvidet, så vi også får en ekstra naturnationalpark, og så vi får plads og fokus på biodiversiteten. Og jeg glæder mig utrolig meget over til at komme ud og rundt omkring i landet og blive sluppet lidt løs. Nu har jeg siddet inde på mit kammer i 2 måneder og forhandlet. Og nu glæder jeg mig til at løfte blikket op og komme ud og sætte spaden i jorden og få det her til at blive til virkelighed, for det forudsætter, at vi hjælper ad. Det er en gigantisk opgave. Den er skidesvær.
Men det er også en opgave for os alle sammen i fællesskab, så lad os hjælpes ad. Det er sådan set min indgangsreplik til jer, og det glæder jeg mig rigtig meget til, at vi gør i fællesskab. Tak.